Vi snakker bare højt. 3 måneder. Ja. Hvordan kunne man have hjulpet dig, før du blev hjemløs? Jeg tænker venner, familie eller systemet. Nu har jeg ikke så meget tilknytning til familie, og jeg vil jo sige, at systemmæssigt, der er det sådan, at jeg kommer fra Thy Kommune, og når du skal over til en anden kommune, så er det lidt kassetænkning. Så kan de ikke rigtig hjælpe mig så meget med at skaffe en bolig. Akutbolig er der noget, der hedder her i Aarhus, men der skal du være tilhørende Aarhus Kommune for at kan komme på dem. Ja. Så der er ikke så meget hjælp der, så den eneste mulighed, jeg har for ligesom at få hjælp og finde noget, det er igennem AB Bolig. Ja. Og der har jeg højst sandsynligt også fået noget nu. Okay. Formentlig her til den første. Ja. Når mennesker møder dig, hvordan kan man så gøre dig glad, bare sådan i al almindelighed? Ja, være positivt indstillet og ja, i hele taget behandle sine medmennesker med respekt. Det er nok det vigtigste for mig. Det er også fordi, når mange mennesker de ser, at nogen der sælger hus forbi, så prøver de tit at undgå dem. Hvorfor tror du, de nogle gør det? tilfælde gør de. Jeg vil sige, over for mig, altså jeg vil sige, at folk de har været rigtig søde over for mig og støttet mig det hele. Men jeg tror generelt, det der er problemet, når de går forbi, det er jo fordi, mange af de der hus forbi sælger, det er østeuropæere. Ja. Dem er de ikke glade for at støtte. Og det er jo fordi, det er desværre ikke det eneste, de laver. Og de laver også mange numre. Ja. Så det er jo et helhedsindtryk, der gør det. Ja. Og så kan man sige, jamen, så er der selvfølgelig nogen, der tager stoffer. Der er nogen, der drikker. Ja. Og jamen, det er jo ikke det, folk har lyst til at støtte, at du har et misbrug. Og det er jo nok nogle mennesker, der ligesom siger, at det tager vi afstand fra. Og så har vi sgu ikke lyst til at støtte, når vi ved, at det er det formål, der er der med. Men jeg vil sige, for mit vedkommende i hvert fald, der vil jeg sige, at de har været rigtig søde til at støtte mig, og har behandlet mig rigtig godt, og taget rigtig godt imod mig. Ja. Tror du ikke også, at det kan måske også, fordi jeg er lidt bange for ligesom at se, at der er nogen, der ikke har noget hjem, har det dårligere end dem selv? Det kan godt være. Ja. Det kan godt være. Jeg skal ikke kunne sige det 100%, det skulle jeg ikke, men det kan meget nemt tænkes, at det er det. Ja. Men hvordan kan man så hjælpe dig videre i livet? Jamen, jeg vil jo sige, det der er første prioritet for mig, det er at få et hjem. Og det er jo det vigtigste i mit liv. Et hjem, så er jeg jo godt på vej til at være hjulpet. Og det kan man så sige, at der er jeg hjulpet mig selv lidt med hjemmet. Fordi det er jo ved, at jeg selv har søgt, at jeg har fået en opstillet udsigt her til den første. Ja. Det er jo ikke systemet, der er hjulpet, fordi det kan de som sagt ikke, når jeg kommer fra en anden kommune. Nej. Hvis du havde 3 ønsker, hvad ville du så være? Hvad skulle du være for, hvis du havde 3 ønsker? Jamen hjemmet er jo nok det allerstørste for mig. Ja. Et hjem og have et godt liv og ja. Jeg ønsker ikke så meget andet end bare at have et godt hjem og have et godt liv. Det er jo egentlig det. Men der er også mange hjemløse, der har en lejlighed, men som ikke kan fungere i den. Ja, det er der. Og det er som regel, fordi de er i en form for misbrug. Ja. Det er jo det der med, at når du har et misbrug af en eller anden art, så gør det tingene meget sværere. Ja. Og det er også derfor, det er så vigtigt at holde så langt væk fra det. Det er også igen det, der gør, at mennesker måske tager lidt afstand. Fordi de føler, at det her, det er halen uden ende at hjælpe de mennesker. Ja. Og det kan jeg egentlig godt forstå på sin vis, så kan jeg godt forstå det. Der skal være noget formål med, når man hjælper et menneske. Ja. Man skal i hvert fald gerne kunne se, at mennesket kommer til at få en positiv retning, ikke en negativ retning. Ja. Og det synes jeg jo generelt, det er problemet mange gange ved de der forbi sælger. Mange af dem, de er jo i misbrug, og de kommer formentlig aldrig nogensinde ud af det. Og det er jo en negativ retning at støtte sådan mennesker, og bare se, at det man støtter med, det går bare til nakken. Det er jo negativt i mine øjne. Det er jo ikke positivt. Overhovedet ikke. Tak for det. Det er okay. Tak. Tak for en god dag til jer. Tak for det.